er taget på Silkeborg Museums Jernaldermarked, hvor der er over 70 aktører fra hele Danmark. Temaet er nordisk jernalder fra 400 år før vores tidsregning til vikingetiden, hvor der er fokus på håndværk og handel. I det her program skal vi snakke med en snedker og en skindhandler. Jeg er ved at lave et lille dejfad, eller til at opbevare mad i, eller lignende. Ja. Hvor lang tid tager det at lave sådan en? Det kan godt tage lang tid, fordi jeg starter med at hugge i den, mens den er våd. Okay. Så den er helt frisk, når jeg starter. Ja. Og nu har den så fået lov til at tørre. Når man får træet ned i sådan en forholdsvis lille dimension, ja, så er chancen for, at de sprækker, den er ikke så stor. Og så er den lavet ud af en halv stamme, det vil sige, at der har været en stamme til den her side her også. Okay. Og så har jeg sørget for, at marven kommer væk, altså det inderste af stammen, det har sat her cirka. Ja. Når det er væk, så går spændingerne af det, og så revner det ikke. Ellers så kunne det godt have en tendens til at revne herude i kanten. Men det er jo bare et spørgsmål om, hvor stor dejfadet skal være, ja, og hvor kunstfærdigt det skal udsmykkes. Der ligger et større et herovre under. Det er i jernalderen, der har der været alle mulige forskellige former af dejfad. Ja. Er det et, du vil bruge i din hverdag? Ja, altså så anvender vi den til madvarer og opbevarer alverdens forskellige ting i. Så det er bare en brugsgenstand. Bruger du primært sådan en uge her på at lave det, når du er på markedet, eller er det også generelt derhjemme? Det er hele vinteren. Det er hele igennem vinteren. Og når man får sat sig ned om aftenen, efter man har... Jeg har et almindeligt arbejde at passe ved siden af, ja, og så bruger vi alt vores tid derhjemme på at lave udstyr til det her. Okay. Hele familien. Hele familien. To døtre og min kone også med. Så det er alle sammen med her i den, ja, her. Og hunden også, ja. Den skal vi også huske. Hvordan er det at bruge sådan en hel uge herude, hvor der ikke er tv og alt det, man plejer at have derhjemme? Jeg synes bare, det er sjovt at gå rundt og lave alle mulige mærkelige ting. Mm. Har du været med sådan mange gange? Yeah. Ja. Hvad får man tiden til at gå, hvis man synes, det begynder at blive lidt kedeligt? Altså, jeg sidder og laver sådan nogle snore her. Ja. Hvad er det til? Jeg ved det ikke rigtigt. Det er et reb, som tolvundmanden han havde rundt om halsen. Jeg kan lige gå op på fingeren. Da han blev hængt, ja. Ja. Så havde han sådan en snor rundt om halsen, og det er bare lavet af to strimler læder, som der er skåret sådan nogle små huller i, og så er det... Jeg er i gang med at lave en her. Ja. Og kan du vel lave en stor en der, ja, en lang en? En lang en der, ja. Så er det sådan, det har været en pyntegenstand? Det har været en brugsgenstand, altså, ja, til at tøje og ting med, eller som funktionen som et reb. Altså okay. Tolundmanden, han blev hængt i sit, så ja, den pyntede nok ikke ret meget på. Nej, det, ham, nej. Den er større end mig. Ja, den bliver længere end dig, den der. Så den er egentlig ret kraftig, når den er færdig? Jamen altså, den er ret fleksibel og forholdsvis stærk, ikke? Man kan jo godt stå og rive i den her, uden den går i stykker. Ja. Hvor mange har du lavet sådan nogle? Jeg har kun lavet to, men jeg er i gang med min tredje. Hvor lang tid tager det? Hvor lang tid har det taget at lave det stykke der? Altså, det har nok taget sådan et par minutter. Nej, jeg tror, det har taget en times tid eller sådan noget, ja, at lave det stykke der. Kjolen, du har på, er det også en, du selv har været med til at lave? Nej, det er min mor, som der har lavet den. Ja. Og min far har lavet bæltet. Og han har lavet bæltet? Mm. Han har lavet mange ting det her. Ja. Han har både lavet noget af det der. Hvad har du herovre? Det ligner noget spil noget. Det er ikke købt i Toys R Us. Nej. Det her, det er et vikingspil, ja, fra vikingtiden. Ja. Det hedder Nefertavl. Ja. Og det gælder om at få kongen ud i en af de her hjørner. I en af hjørnerne. Hvor mange kan man spille det?
2. Og hvis det er, at man er på to forskellige hold, så kan man gå imod hinanden. Okay. Så man kan godt være flere om det. Mm. Det er sådan lidt et strategispil, sådan lidt ligesom som skak. Der er bare kun én konge. Og den grønne her, de skal så sørge for at slå kongen ihjel. Ja. Og den røde her skal sørge for at bringe kongen i sikkerhed ude på en af hjørnefelterne. Ja. Det er typisk et spil, hvor der er konge og noget her med. Ja. Der er noget... Og det hedder Nefertau. Ja. Okay. Så har I nogle andre ting også. Det er lige nogle kopper. Og... Det her er en slags skål. Okay. Ja. Og her er sådan ligesom et drikketrug. Der er fundet en i Vigemose. Ja. Et mosefund i Danmark, som ligner den her til forveksling. Men så... Det er jo noget af det, mine aftener de går med at sætte og snit sådan nogle ting. Og så er der også sådan og de havde... Det er en ske fra ja. Illerup Ådal. Ja. Som den kan man se på museet ude på Mosgård. Så har du lavet en tro kopi. Så har jeg fået lov at måle den op derude, ja. Og så... Går du bare i krig med det, når du har fået målt op og taget nogle billeder og sådan noget? Ja. Og det plejer at lykkes ja. At genskabe det pænt. Og de har også haft sådan nogle skydelåsæsker i jernalderen. Okay. Hvor vi så har små ting og et spænd og... Ja. Så de her, der lige en penalhus, som mange mennesker har haft som penalhus ja. Langt op i tiden, ikke? Jamen, altså, de fandtes også i jernalderen. Det er ikke noget med fundet på for nylig. Nej. Og så har vi lidt romersk import her også. Ja. Med glas fra Himlingøje over på Sjælland. Ja. I nogle flotte grave derovre, hvor der både var mænd og kvinder i gravene. Der er der fundet sådan nogle fine glas med... Men det er jo så romersk import. Ja. Men det passer jo med jernaldertiden, hvor man... Ja, netop. Det altså... det der med, at mange mennesker, de tror, at man sad inde i husene og ventede på, at det blev vikingetid. Sådan var det altså ikke lige helt. Nej. Altså, der var virkelig meget handel med udlandet og rejsen rundt. Og, altså, du kan prøve at se med Nydamskibene, hvor store skibe de også havde, og deres mobilitet var bare større, end folk forventer. Jeg tror, rigtig mange mennesker, de forbinder jernalderen med noget med, at det var dårligt vejr, og at man skulle blive inde i sine huse og... Så når vikingetiden kommer, så opfinder man lige et vikingeskib og rejser ud i verden. Men det har man altså også gjort før, ikke? Det kommer ikke bare sådan lige pludselig. Så vi har været internationalt førhen også. Ja, netop. Altså, og hvad hedder det, af andet romersk import? Jamen, der kunne for eksempel også være sådan noget som... Svært, i Illerup Ådal er der jo fundet en... Eller i mange danske mosefund er der fundet mange fine... Bare hvad med det her? Svær. Er det et, du har... Det her er et, jeg har sparet op til og købt af en tysk smed, som også interesserer sig for jernalderen. Som simpelthen har lavet den? Så har han lavet den til mig, sådan, som jeg gerne vil høre, have. Hvad sådan en koster? Ja, den kostede 1.900 euro. Euro? Ja. Jeg skal lige sige, at det var euro. Ja. Så, men der er nogle mennesker, der siger til mig, at er det ikke mange penge at ligge i den her hobby her, men altså... Jeg kender jo også andre, så køber de en dyr Harley Davidson motorcykel til 300.000, som står ude i garagen, ikke? Altså, det her det er bare min hobby, og det synes jeg er hyggeligt. Og det er sjovt at mødes med de andre hernede, som har samme hobby, og også synes, at jernalderen er fascinerende. Og ja, Asta, hun har fundet et skjold. Er det også noget af det eneste bemaling på skjoldet, der er fundet, det er fra Nydam. Ja. Og der var der sådan et fint mønster rundt. Hvor er den fra, den du har der? Jeg ved det ikke. Ja, den er fra Nydam. Okay. Så det er en, I også har købt? Det er en, jeg har lavet selv. Det er en, du har lavet? Ja. Jeg har også men er der andre danske fund? Kan vi gå videre i... Hvad hedder det? Så er det mange der. Jeg har hvad hedder det? Den har min far lavet. Ja. Den har du simpelthen lavet? Den har jeg lavet. Og den det er troldemands, eller... Ja. Der var en meget kendt arkeolog, der hed P.V. Glob, som efter at tasken var blevet fundet i Vesthimmerland, i noget, der hedder Vesteris, så kiggede han på den, og så
der lå en masse benfragmenter og sådan noget nede i, og så tænkte han, men det er noget mystisk ved den her, så det er nok en troldmandstaske, så derfor så hedder den det. Men jeg tror, det har været en håndværkers taske. Ja. Men den har samme datering som troldmanden. Altså, den er fra cirka 400 før Kristi fødsel. Ja. Og der har man altså, ja, lavet det med lukkesystem og det hele. Så man lukker det simpelthen ved at sætte pinden igennem, så det er sådan nærmest ligesom en lynlås, at tingene inde i kan ikke falde ud. Så man har simpelthen, det er faktisk sådan, man kan sige, at noget af det lukkesystemet var der allerede dengang. Ja. På den måde i hvert fald. Altså det lukkesystem kendes også fra nogle andre tasker, helt tilbage fra bronzealderen. Ja, okay. Så det var, de havde jo mange af de samme ting, som vi også har i dag, bare ja. Og værktøjet ligner også det moderne til forveksling. Altså, så. Der er alligevel ikke sket det vilde på nogle af områderne? Nej, men altså, smedeværktøjet og tømmerens værktøj og så videre, de ligner i hvert fald meget det moderne. Det er det samme håndarbejde, ja. Der er i den dag i dag. Så. Er det nogen, du selv har lavet de her værktøj? Ja, altså hvad hedder det? Jeg har ikke selv smedet tingene, nej. Men så har jeg skiftet dem og sat håndtag på. Ja, netop. Der er jo fundet nogle, altså sådan nogle små file for eksempel, okay. Altså også fra Nydam, ja. Med fine små, altså de havde også en æstetisk sans for, at der skulle være noget mønster på og sådan noget, men rigtig fine og brugbare værktøjer. Ja. Og den er jo faktisk på fuld ud på højde med en moderne fil, den her. Ja, ja. Så den er lavet af en svensk smed, og så har jeg selv lavet trætingene til. Det er mest træ og læder, jeg gør i. Er der mange, du snakker med, som har samme hobby? Ja, det er der. Det er der faktisk. Man møder mange efterhånden. Der er bare ikke ret mange, som har fokus på jernalderen. Nej. Det er primært folk, som er vikinge-interesseret. Ja. Fordi vikingetiden er et super godt brand, og det er nemt at formidle videre, og det er også en spændende periode i Danmarks historie, ja. Men jeg synes jo bare også, at jernalderen har så meget at byde på, ja. At, at det er værd. Var der en primært grund til, at du valgte jernalderen frem for vikingetiden? Jeg har selv lavet vikingetid i 15-20 år nu. Okay. Så, men så jo mere jeg læser i bøgerne og ser på tingene, jamen så min fascination for jernalderen, den stiger og stiger bare. Den stiger bare? Ja. Så det er ikke en beslutning direkte, men det er simpelthen bare. Nej, det er sådan kommet hen over år. Overrækken, at, ja. Men der er heldigvis nogle museer rundt omkring, som også har fokus på jernalderen. Sådan, det ikke kun er vikingetid det hele. Alt er respekt for det. Det synes jeg jo også er spændende. Ja. Men jernalderen fortjener bare noget mere i Danmark. Har du så byttet dine vikingeting væk, eller? Nej. Nogle af tingene kan jeg også bruge til jernalderen, fordi der er nogle af tingene, som ligner hinanden til forveksling. Ja. Og vi tager stadigvæk til vikingemarkeder. Så, men når muligheden byder sig for, at der er et jernaldermarked, så skal vi gerne med til det. Ja. Så hvor mange gange er jeg rundt om på sådan et marked på et år? Jamen, i år tror jeg, det er 8 markeder. Ja, nu er der 8 markeder. Ja. Og så har vi, så holder vi sommerferie. Ja. Gerne en uge i Ribe hver år. Okay. Hvor vi tager afsted hele familien. Og hygger dernede, og møder andre, som har samme interesse. Og når man er på de der sommerferier der, jamen så er der mere tid til at tale med de andre. Ja. Hvor ved et marked, hvor der kommer mange, man skal snakke med udefra, men når man er der i en uge i sommerferien, jamen så er der tid til at fordybe sig og lære hinanden. Jamen går alle sommerferier så med påklædning og eller? Vi holder 3 uger sommerferie, og vi har valgt at sige, at en uge bruger vi på det her, fordi nu gør vi det så meget hen over året, at der skal også pigerne skal også ud og se noget af den virkelige verden, eller hvordan verden ser ud i dag. Det behøver ikke kun at gå op i jernalder og vikingetid det hele. Så er der også nogle hotelbesøg? Og det er der nemlig også her, det skal der også være plads til. Så pigerne kan også lide at være med her? Ja, helt sikkert. Altså, de trives, og de finder jo veninder og møder så veninderne fra gang til gang, og det er, jeg synes jo, det er sundt for dem, at, ja. At man også lærer lidt om, hvor lang tid tingene de tager at lave, ja. Hvor omstændigt det er, hvad skal man passe på, altså med bål og med skarpe værktøjer og alt sådan nogle ting. De får en større respekt for tingene, føler jeg. Ja.
Sådan at man også finder ud af, at det ikke bare altid har været, som man kan gå ned og købe noget i. Ja, netop. Man kan ikke bare pille ned af hylderne hele tiden. Nej. Og så, det giver en stor tilfredsstillelse at lave tingene selv. Jeg sætter mere pris på et billede, jeg selv har lavet, end et, jeg har købt nede i Mister. Ja. Det er super fedt, det andet også, men det giver bare noget mere, når man selv har haft det i hænderne, og man ved, hvordan materialerne de opfører sig. Og det er jo en udtømmelig kilde af arbejde, der ligger i det her, fordi vi skal bruge alting. Tøj og værktøj og keramik og husgeråd og alt muligt. Så hobbyen altså, hører ikke lige pludselig bare. Nej, det er også det. Det er en udtømmelig kilde. Ja. Og så finder man noget nyt. Så noget, der bliver slidt. Så er der nogle nye fund, der bliver gjort. Og ja, det skal man også lige. Så skal man også lige lave den, fordi det var del med det dejlige at have. Så der er hele tiden nye udfordringer. Nu så vi de skeer og krus, du har lavet herovre. Ja. Som egentlig ser rigtig, rigtig pæn ud med håndtaget. Hvor lang tid tager det at lave sådan en? Det kan godt tage... Jeg tror da, jeg har brugt den 5-6 timer på hver af dem. Altså, ja. Så det er jo ikke... Det er jo ikke noget, vi tjener noget på. Nej. Altså, fordi jeg sælger stort set ingenting. Jeg kan bedre lige at bytte med de andre. Ja. Det er federe, at der så er en, som er rigtig dygtig til at brikvæve, eller ting, som jeg ikke selv kan, og så kan jeg bytte med dem. Ja. Det er sjældent, at jeg køber noget som et svær eller et eller andet, fordi det er... Det er lidt svært at bytte sig til sådan... Ja, det er også det, ikke? Altså, så der er nogle gange, så er man nødt til at bruge lidt penge på det. Men ellers så prøver vi at lave alle tingene selv. Sover I så også herude under ugen? Det er der nu. Ja, vi har sovet her under det her oversejl her i nat, min datter og jeg. Ja. Så det gik ganske fint. Og det har I vel prøvet mange gange? Ja. Har I så prøvet at ligge udendørs om vinteren også? Altså, jeg vil sige, at vores markedssæson, den starter den første weekend i maj. Ja. Og der er der mange nætter, der har været kolde dernede. Altså, vi har stået op, og så stod der en kop kaffe, der var bundfrosten på bordet lige ved siden af os. Okay. Så der kan det også være koldt. Så der kan også. Men altså, så må vi ligge lidt tættere og pakke sig godt ind. Ja. Det er ikke så mange, der kender det sådan. Hvad er det for noget, du har her? Jeg sælger skind. Du sælger skind? Jeg er skindhandler. Du er skindhandler? Ja. Er det noget, du selv har lavet? Nej, det er det ikke. Jeg er en handelsmand. Så jeg køber skind og sælger dem videre. For eksempel på jernaldertiden. Ja. Hvor vil man typisk møde en, man kan købe noget skind og sælge det videre? Jamen altså, nu er jeg jo viking. Jeg er ikke i jernalder. Du er lidt længere op. Ja, tiden. Det er jeg. Ja. Og der har man jo selvfølgelig handlet en masse med skind. Ja. Fordi man har jo brugt det til tøj, man har brugt det til at sove på. Man har højst synligt også brugt det til telte. Ja. De her telte er ikke sikkert, man lige har slæbt så store telte med på markedet. Det har højst synligt været noget af romernes et lille skindtelt, man så har smækket hen over på grenen, man har fundet i skoven. Så man har brugt skind til rigtig meget. Okay. Og hvor har du fået fat i de her skind fra? Det er mange forskellige steder. Jeg har været ude og have fat i nogle jæger, som har været ude at skyde dem, og så køber jeg dem jo dem. Ja. Så de er jo skudt med bue og pil det hele jo. Okay. Det er klart. Ja. Man havde jo ikke andet i vikingetiden. Nej. Så er det noget af det, du har byttet dig frem til? Eller? Det er der også. Det er der også. For eksempel bjørnen her, den har jeg byttet mig til nogle lammeskind. Så, ved du, hvor den er fra? Ikke helt nøjagtigt, nej. Jeg er ret overbevist om, at det er en skandinavisk bjørn. Ja. Men hvor den lige nøjagtigt er fra, det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Men den er dejlig. Hvor mange markeder er du på sat over her? Det er lidt forskelligt. Nu lige i år, der har vi fået en lille ny pige. Ja. Så der har vi været mindre afsted. Ja. Men typisk en 6 markeder er vi afsted på. Hvorhen har du været i Europa? Kun i Danmark. Kun i Danmark, du har været. Ja. Det har været Jelling, og det har været Ravnsborg, Bork. Vi er borgere, så vi er altid på Borgmarkedet og hører til derude i Borg Vikinghavn. Ja, ude i Vikinghavn. Og ellers så har det været Ramadi-marked,
oppe ved Lemvig og Lundeborg, ja, på Fyn. Er der nogle ting, du selv producerer laver generelt? Altså, jeg laver egentlig træarbejde, men ja, fordi vi har to små børn, så bliver det til at få lidt på markedet, fordi man skal holde øje med dem, ja, og løbe rundt, ja, og efter dem. Og det er derfor, jeg har slået mig over på skindsalg, fordi så skal jeg ikke hele tiden lægge øksen fremme, hvis jeg er i gang med at lave noget. Ja. Her kan jeg gå lidt til og fra og holde øje med børnene, så derfor er det en god måde at være afsted på, når man har børn. Sover I så herude? Ja, vi gør så. I teltet her? Ja. Hvordan er det så? Hvad ligger I på, når det er? Det må jo være nogle af skindene, kunne jeg forestille mig. Ja, selvfølgelig. Nu skal jeg lige se, om der er noget herom. Der. Det er jo faktisk ret stort herinde. Det er et stort telt. Og der er højt til loftet, hvis man kan sige det. Ja. Så er sengen ret, så må du gerne kigge den. Så er sengen ret. Det er sådan her. Det er her. Og så er der en lille børneseng her jo. Åh ja. Det er noget, du selv har bygget? Ja, det er så. Det er det. Og farfaren sover inde bagved i hans egen. Der er plads herom okay, også. Okay, ja. Så I er faktisk fem, der ligger henne? Ej, vi er kun tre afsted lige nu. Vi er tre, okay. Vi er tre generationer. Farfar og så mig og min søn. Og din søn, okay. Min kone og lille pige er blevet hjemme. Godt nok. Så det er sådan en drengetur? Ja, det er en drengetur. Det er dejligt. Men er det noget, du har gjort i mange år? Det må være fjerde sæson, jeg er viking. Okay. Jeg startede med at være frivillig, eller slog sæsonansat i Borg Vikinghavn. Nå ja. Blev ret bit af det, ja, derefter. Så kom min søn. Det er, ja, Gorm. Er det sjovt? Wow! Er det sjovt at være her? Så nyder han at være her? Det gør han. Ja. Og især også nogle af de andre markeder, som er lidt større, hvor der er mange børn. Ja. Der løber han jo og leger hele dagen. Jo. Der sker noget der. Ja. Er du så farfar? Det er farfar, ja. Det er farfaren. Ja. Hvordan er det at være afsted med sådan søn og barnebarn? Det er simpelthen bare herligt. Kæmpe weekend. Ja. Sådan en mandeweekend. En rigtig mandeweekend. Det er egne weekend, ja. Ej, nu, det er jo ikke første gang. Ikke? Nej, hvor mange gange har du prøvet det? Jamen, det er... Jeg har været med 4-5 gange med ham. Ja. Og så har jeg selv været i Borg som formidler, ja, en sommer deroppe. Ja. Så det er et liv. Det er simpelthen det. Godt. Det er rart lige at koble fra og så... Fuldstændig koble fra, ja. Og så snakke med alle de mennesker, som er der nogen, du kan genkende? Ja, altså det mange af de der... Det må du se før, ja, snakke med. Ja. Hvad laver du? Laver du noget håndarbejde eller noget? Ikke her, ikke men her. I Borg, det laver jeg tændsmykker. Ja. Til børnene. Jeg støbte dem, og så skulle børnene så selv slibe dem til. Okay. Det er jo lidt svært med afbrændingsforbuddet at gå i gang med et eller andet, så. Det kan man ikke rigtig gøre, nej. Ja, vi hører jo i forskellige steder at her på pladsen, at ja, det er lidt altså, svært at... Ild, det er jo utroligt nødvendigt for vores vikingetid. Ja. Ja. Så. Nej, det er desværre ikke noget af det her år. Nej, det er det ikke. Nej. Det er det ikke, nej. Så det er også dejligt at bo så et sted her, så. Det er skønt. Weekend. Simpelthen skønt. Teltet, hvor er det fra? Jamen, teltet er et telt, vi købte af nogen, som har købt det af nogle andre. Jeg tror, vi er de fjerde familie, der har teltet. Okay. Så jeg aner ikke, hvor det er fra. Nej. Men det er omkring 25 år gammel. Okay, ja. Kom vi frem til. Ja, det er jo ligner jo ikke sådan helt fra Bilka i hvert fald. Nej, det er det heller ikke. Så der er simpelthen plads til at være flere derinde, der kan... Ja, det er det. Det her det er et af de større, ja, telte. Det er det. Og det er fordi dem der havde det før, også de var handelsfolk. Okay. Så han havde en stor bod i det. Ja, ja, det giver jo pæn mening. Ja. Ja. Men det gør ikke noget. Jeg kan godt bruge pladsen også. Det er ja, rart. Og du sælger jo egentlig også. Ja, det gør jeg nu, ja. Så det er lidt det samme, ja. Så jo. Yes. Men det er jo ikke det er jo ikke billige telt sådan nogen. Det er selvfølgelig, nej, det kræver noget at lave, og det her det er jo at høre. Ja. Så de er nogle forholdsvis dyre telt. De ligger vel på fra, jeg vil tro, 15.000 og så opad. Okay. For sådan et telt, så det er jo en investering. Er der telte med her i Danmark? Ja, det er der vist. De her type... Ja, det er ret overbevist om, jeg kan ikke lige huske. Jo, måske noget, der hedder Eagle Road, tror jeg nok er dansk. Men det er vel ikke tit, man skifter sådan lidt ud, så, hvis de kan holde så lang tid? Nej, man reparerer jo selvfølgelig på, ja, dem og, ja, og passer på dem og får dem imprægneret og så videre. Du har puttet et ær derpå, så det
vokser træ der. Okay, det var smart. Så bliver du sur. Nej, det gør jeg ikke. Hvad har du af våben? Jeg kan se, at du har en masse ting. Jeg har faktisk ingen af mine økse med, men jeg har min saks, som er en kniv. Den er lige bundet fast, fordi ellers så taber jeg den. Ja. Men det er egentlig en lang kniv. Ja. Er det en, du har købt der frem til? Ja, det er en, jeg har købt mig til. Ja. Så man kan jo hurtigt købe sig fat i udstyr, hvis man ikke kan lave det hele selv. Det ser jo ret hyggeligt ud, det der. Det er det, som en gang her. Hvad laver du lige nu? Jeg er ved at vende garn. Ja? Ja. Så jeg kunne få sådan en fint nøgleuge af det. Nå ja, så kan man købe sådan en. Jeg har købt det her over der, så jeg skal hen og nålbinde. Ja. Ja. Og nålbinding. Det ser sådan nu. Ja. Og det her Oslo-sting. Ja. Ja. Hvad kan man bruge det til, når det er færdigt? Jamen, den her, det bliver til en halsedisse. Ja. Og så laver jeg sådan, går ud over skuldrene, så den også luner der. Der er det, man bruger en nål. Ja. Inde i masken. Kører man rundt, og så trækker man. Så trækker man. Ja. Hvor lang tid tager det at lave sådan? Det ved I som en dæk. Fordi jeg bruger det jo, når jeg står og formiler og snakker. Nå ja. Så jeg har ikke... Du sidder med til hverdagen, så? Nej, det er det ikke. Jeg nålbinder, når jeg er på markedet. Ja. Derhjemme, der strikker og hækler, ja. Oh, ja. For at man ikke skal køre træt i det. Ja, så det er du må forstyrre her, mens du er i gang med at arbejde. Ja. Hvad er du ved at lave? Jeg er ved at høve lidt bord. Ja. Et bord til en viking, der bor derovre. Ja. Jeg synes ikke, det var særlig pænt, så jeg tænkte, kunne jeg ikke lige bruge noget af mit selvlavet værktøj til at lave en pæn overflade? Ja. Så han kunne bruge det som muslingsbord. Så det er hans bord? Det er hans egetræsbord. Ja. Som jeg gerne lige vil have alle de her savsboner væk fra, så det bliver... Ja. Det bliver flot, og man kan se alle de sjove ting, altså knaster og alt sådan noget, det er jo det her flot, det er sådan et egetræ, ikke? Ja, fordi vi hører jo overfra din kone af, at du laver værktøj også. Ja, det gør jeg. Skærende værktøjer. Ja. Båndknive. Ja. Sådan lidt buet, ikke? Ja. Smidt ud af spiralfjer fra biler. Okay. Lidt fra min mekaniker. Gratis jern. Ja. Han bor i Aprop. Det er egentlig lækkert, ja. Men ellers stemmejern. Ja. Jeg har så tilladt mig og ikke tilladt mig, at jeg har mit smedmærke i. Det er ikke et kvalitetsmærke, men det er for at vise, at det kommer fra min hånd. Og selv buler har jeg mit mærke i også. Hvad er det til? Buleren, det er til skjoldet. Åh ja, i midten der. Ja, og det her, det er en tro kopi. Vi laver kun kopier efter fund. Okay. Og sælger kun fra egen hånd her i vores gruppe, ikke? Og det er så fra vikingetiden? Det er fra vikingetiden. Det er dimensionen på trelleborgskjoldet. Ja. 115 mm. Okay. Koldbanket ud med en kuglehammer. Hvor lang tid tager det at lave sådan en? Og hvis jeg går til den, 5 kvarter. Okay. Så det kan du godt gøre på sådan Og så er jeg også ødelagt i underarmen. Ja. Så du skal ikke ud og lave det vilde dagen efter? Så skal vi lave en til, jo. Det her, det er en E. Den gror altså langsomt. Ja. Og alligevel har den formået at hænge med og lave en deformering i en E, som gror langsomt. Ja. Det her, det er sådan noget, jeg...